jeg er kommet i dag for at sige undskyld. Det har jeg 3 gode grunde til. De hedder Gallup, Vildstrup og Megafon. Ja, så er det gjort. Og kan man så blive fri for den hets, pressen kører på min person? Altså, hvad ligner det for eksempel at påstå, at jeg fiser på ferie sydpå, hver gang jeg får den mindste lejlighed? Jamen, det passer jo ikke. Det kan også godt være et hotelværelse eller en lille timeshare. Vi vendelbord, vi er ret lige til. Og så skal vi ministre altid høre for vores store pension. Men når man så nøjes med halv pension, så er det også galt. Hvad når man tilfreds, var? Kvart pension? Synes jeg godt nok, man går i små strandsandaler, da. Og hvem siger at man ikke kan slappe af og være på arbejde samtidig? Det går da fint for vores statsminister. Nej, men jeg er så blevet pålagt at lægge min ministerkalender frem for offentligheden. Det gør jeg da gerne. Jeg har ikke noget at skamme mig over. Den kommer her. Jeg skal være her og der. Derfor må jeg prioritere. Det tror jeg godt, at vælgerne kan forstå. Med et ministerjob som mit, der bliver passet den med slidt. Bare hør, hvad næste måned byder på. Først en halv uge på Mallorca, så på Kreta i Irland. Så smuttur i sommerhus til Skagen. Ja, først en halv uge på Mallorca, så på Kreta i Irland. Bare ligge på stranden med en god mand. Ja, jeg ved da godt, at folk de går rundt og kalder mig for lufttrafikminister. Og den rejsende kavalergang, hold kæft, hvor er et billige point. Og jeg har selv optjent en del point ved SAS. Ja, billigt der de del med der ikke været. Og så alle dem, der har så ondt i Rivieraen over, jeg smed Per Stig ud. Ved hvad, jeg ved da lige så meget som den kloge Åge. Nå, så han har styr på Gaza-striben. Jeg har tjekket på bikinilinjen. 1-1. En påskeferie, den spiller vi. Skulle ikke gå ind der, Hillary? For jeg er vendt på. Sådan er det. Folk skal ikke regne med hver gang at se mit fjes og min kavalergang. Jeg er nemlig nok at give mig til. Og nu har jeg sagt undskyld, og jeg siger det ikke igen. Nej, men hvis jeg skulle gøre det hver gang, jeg prioriterer ferie frem for arbejde, så kunne jeg ikke bestille andet, vel? Og ved I hvad? Med hensyn til det møde i påsken, så tror jeg godt, at vælgerne de ved, at jeg meldte fra i god tro. Jeg mener, havde jeg regnet med, at vi skulle aftale noget vigtigt, så havde jeg sgu da ikke sendt Lars Barfod, vel? Først en halv uge på Mallorca, så på Kreta i Irland. Så tur i sommerhus til Skagen. Så hjem til ministeriet, bare en time til land. Jeg har drømmesæk på Christiansborg altan. Så har Helle Thorning jo så måtte afbryde sin ferie. På grund af noget skattesjusk. Jamen, jeg må sige, den sag, der freder jeg fuldstændig Helle. Men det er mest, fordi jeg så kan låne hendes sommerhus i Provence. Jeg skal gå, jeg skal nå den sene flyver til Sydfrankrig. Kan I have